Yes, klokken er 1:15. Kameras tid til at skifte kamera. Så den så det flyer på vej. Jeg ved ikke hvor det er på vej hen, men det så i hvert fald ikke mod Dubai i hvert fald. Så mærkelig vej den flyver. Men det kan altså være, at den flyver, den skal, den flyver et andet sted hen og lander, samler nogle, og jeg ved ikke, hvor den på vej hen til Bagdad eller noget mærkeligt noget. Og det kan godt se, den drejer ned der, de flyver hen over der, og så går den sydpå. De tager ikke den ned over Egypten der. Nej, kom for middag. Det er nemmere at flyve den vej ind over Saudi, så de selvfølgelig undgå. De kan undgå at flyve hen over Saudi-Arabien. Så det er måske derfor, de gør det. Det gør de andre også. De flyver rundt der. De flyver rundt om Tyrkiet og så ind over Irak. Og så rundt væk fra Syrien. Så det er slet ikke mærkeligt. Det gør de så bare. Lad os stop, da vi skal stoppe denne kamera. Så jeg ved ikke, hvor lang tid vi fortsætter, men jeg vil gå i seng igen. Så jeg vil så stoppe det kamera her, så vil jeg køre videre der. Men der er langt endnu. Der er 3.000 km og 3 timer 40 minutter. Nu er jeg i hvert fald begyndt at putte det andet kamera i opladeren. Jeg plonger så 10:02 om natten. Det er ikke sikkert. Jeg kommer til at gøre det færdigt, fordi jeg ikke sovet nok i de næste 3 dage. Så må jeg lige slukke lyset. Yes, der er ikke så meget. Det er så sort. Sydlige dele er sorte her. Den nordlige del af Tyrkiet. Så jeg lige går på toilettet igen. Så der er nogle videoer begynder at være færdige nu.
lidt sejt tilbage. Jeg skulle lige på toilettet der. Så klokken er 2 om natten nu, men der er sådan en virtuel rejse. Jeg føler, at det er lidt åndssvagt at bruge min nat på det her. Så burde jeg ikke sove oven i 2 dage. Så klokken er 2 nat nu, og vækker er sat til. Så der er strøm hver 1,5 time nu. Så de andre der, vi er på vej til Dubai der. Det er ikke sikkert, men der er i hvert fald et andet kamera. Hvis jeg ikke falder søvn, kan jeg så lige skifte kamera. Så det er så. Bordet sætter på. Så står der 2.900 km tilbage. Så 3 timer. Det svarer til fra Milano til Amman. Fløj i går, fløj fra Milano til Amman i Jordan. Så det er så Istanbul, der ligger. En, det hedder Atatürk, der ligger gammel lufthavn og ny. Så den nye Istanbul, Haliman, Havaliman, og hun hedder. Så det er den nye der. Det er så den der Turkish Airline, den følger jeg på, følger dem på Twitter, nogle af dem, jo ikke alle sammen, jeg kan ikke. Jeg kan kun følge 5.000 ting. Nej, det er deres nye lufthavn. De har faktisk masser af plads til at udvide. De har alt det der plads her. Det er jo sådan en del af. De kan bruge til lufthavn i gang måske. Det er området her. Jeg ved ikke om det er taxa, men jeg tror bare, at det er en vej. Og det er sådan en vej, man kører på. Det er så 2 parallelle landingsbaner. Det er 2 landingsbaner. Der er så 4. Altså bare der er 4 parallelle landingsbaner. Som de skulle så nok have lavet, der er ikke nogen, der skulle lave en landingsbaner den anden vej. Hvis i benen skulle så have været 2 landingsbaner den her vej også.